Flemming Nielsen, og jeg er studievært og uddannet journalist. Jeg arbejder her på P4 Østjylland, hvor jeg laver meget morgenradio. Gavin DeGraw, Follow Through, 4. time af morgenradioen på P4 Østjylland. Bente Hansen og Flemming Nielsen er fortsat dine værter. Jamen, helt tilbage, så har jeg taget en studentereksamen. Og den pegede nok ikke sådan særlig meget retning af at blive radiostudievært, for jeg var det, der hedder matematisk-fysisk student dengang, så jeg havde sådan en studieretning på gymnasiet, som var meget målrettet matematik og fysik, som vel egentlig var beregnet på folk, der ville lave noget naturvidenskabeligt eller økonomisk måske. Og det var faktisk også det, jeg gjorde i første omgang. Gik på universitetet bagefter og læste økonomi. Og der er mange gode ting at sige om økonomi, men det var nok ikke det, jeg skulle være, fandt jeg ud af. Jeg blev uddannet i 96 fra Journalisthøjskolen i år på den anden side af vejen her på Olof Palmes Allé. Og så har jeg arbejdet på aviser i starten, og blev så fanget ind af radiomediet og har arbejdet på P4 Midt og Vest, som ligger i Holstebro i mange år. I første omgang som nyhedsjournalist, og så blev det stille og roligt mere og mere til det med at stå i studiet. Men jeg synes, det er stadigvæk det journalistiske i det, jeg synes, er det spændende. Ja. Og Asger Rosenberg, har du fundet starten af ruten, hvorend du er? Jeg tror, det der i første omgang gjorde, at jeg synes, at radio er et spændende medie, det er fordi, at man bogstaveligt talt kan høre folk, de mennesker, der bliver interviewet. At der er noget meget stærkt i at kunne høre folks stemmer. Det er altid en udfordring, når man skriver noget ned, at få formidlet de følelser og de tænkepauser og alt det, der nu også er med til at fortælle noget om den person og den historie, som personen har. Og jeg synes, der er noget enormt spændende ved at lave radio på den måde, at man får det med, at man kan høre folk og hvad det er for nogle mennesker bag ved stemmen. Og det fik mig til at tænke, at hold da op, radio, det er jo et fantastisk medie. ABBA og Mamma Mia. Og så er formiddag på 4 lige om hjørnet med en tænksom tirsdagsgæst, som har været vidt omkring og dokumenteret konsekvenserne af fattigdom og racisme. Det er Jakob Holt, og han er med i programmet fra 10:30. Men i dag er jeg heldigvis fastansat, så det er ligesom mit faste job, det her jeg kan regne med. Ja, man kan aldrig vide, om man bliver fyret. Men som udgangspunkt, så er det her min arbejdsplads, og det er da en rar ting. Og jeg tjener, kan jeg da tillade mig at sige, 36.500. Og så får jeg nogle tillæg, fordi det er sindssyge arbejdstider. Når jeg har de her morgenvagter som vært, så møder vi klokken 5. Så har vi lige en time til at få et overblik over, hvad der ligger til dagen. Og så går vi i studiet klokken 6, eller efter 6 radiovisen, og så sender vi jo de her 4 timers direkte radio.